I dag spiller vi Gæt Blokken. Okay, Emil, vil du starte, eller skal jeg starte? Ja, det starter. Okay. Er din blok en fuld blok, du ved? Ja. Ikke... Ja, okay. Godt. Anvil, Har vi Stonecutter, Campfire og Dragon Hit. Den slår ja, sådan det noget. er ikke en fuld blok. Det er faktisk mere end en fuld blok. Ja, det er det. Så det er jo ikke en fuld blok. Din tur! Kom så! Bevæger din blok dig? Så. Lad mig lige se. Ja. Nej, den bevæger sig ikke. Altså, Jo. den bevæger sig ikke lige nu, du ved. Ja, og sådan. Og det gælder også draghoved, fordi det bevæger sig lige nu. Ja, det er det. Så er det din tur, eller? Okay. Kan man gå ind i din blok som, du ved, crafting table for eksempel? Det kan man faktisk. Let's go! Let's go! Let's go! Den der kan man godt gå ind i. Den der kan man ikke gå ind i. Den der kan man ikke gå ind i. Den der. Honey, den der. Og den der kan man ikke gå ind i. Den der kan man gå ind i. Den der kan man ikke gå ind i. Ja, jeg dobbelttjekker lige, om man kan gå ind i bloksene. Ja, den skal væk, fordi man kan ikke bruge... Jo, man kan gå ind i en beacon. Kan man gå ind i crafter? Ja. Okay, Emil, det er din tur. Men det... Nej, fordi det er jo ikke stonecutteren. Og det er heller ikke anvilen, så bare... Din tur, Emil. Ja, men jeg har jo ikke engang taget den der ned, hvad hedder det, beacon, det skal jeg sige noget. Okay, kan din blok Redstone aktiveres? Ja. Den er... Det er crafteren, sticky piston, noteblock, lampen. Hvad kan mere aktiveres? Det kan den der, hvad hedder det, anden lampe, den der, hvad hedder den? Waxed Oxidized Copper Bowl. Ja, Tilstand. Oh my god. Oh my god. Nu skal det her ikke eksplodere, seriøst. Din tur. Ja, lad os se. Kan man craft med din? Ja. Bye bye loom. Så er det bare autocrafteren og crafting tables. Din tur, Emil. Er din en lampe? En form for lampe? Nej. Jo. Emil? Ja. Er din autocrafteren? Nej! Ja. Emil? Jeg har crafting tabler tilbage. Du skal seriøst katte lige nu. Okay, stop det der. Stop med det der. Det kommer ikke med i optagelsen, godt. Nej, det gør det ikke. Anyways. Okay, for jeg som ikke ved sådan... Han også spiller en creeper død. Ja, er de en stikkepisten? Nej, du kan det. Jeg vidste det. Anyways, vi ses. Se jer.